Vi er på Fyn i 1951. På Nørremosegård har gårdejer Axel Nielsen netop fået familieforøgelse. Koen Karoline er kommet til verden for få timer siden. Og hende bliver der lavet en film om. Den nyfødte kalv hedder Karoline. Og hun er meget velkommen, for Axel Nielsen vil udvide bestanden fra 20 til 25 malkekøer. Jo, hun bliver nyttig, Karoline. Ikke bare for Nørremosegård, men for hele landet. Derfor er vi glade for dig. Og derfor skal vi nok passe på dig og kæle for dig. Også i fremtiden. Karoline bliver passet og plejet så omhyggeligt. Hun bliver mærket. Nu er hun et nummer i den store hær af køer. Ellers har Karoline ikke mange pligter. Hun har travlt med at drikke de 6-8 kilo sødmælk i døgnet. Og vokse. Sundhed og skønhed skal grundlægges i de unge år, også hos køer. Karoline er en ko af rød dansk malkerace, ligesom 3 ud af 4 danske køer er det. De røde køer er simpelthen fundamentet for alle de mejeriprodukter, som danske landmænd i 50'erne bliver mere og mere berømte for. Og der bliver flere og flere af køerne i denne periode. Marshallhjælp og gode høstår giver landmændene råd til at udvide dyrebestanden. De røde køer giver også bedre og mere mælk end andre køer, blandt andet på grund af et godt avlsarbejde. I 1951 bliver halvdelen af køerne kunstigt befrugtet. Karoline er fornem afstamning. Hendes kalv må ikke blive ringere, helst bedre. Det ville ikke være en rigtig film, hvis Karoline ikke fik den højeste udmærkelse. Kære Karoline, og tillykke Axel Nielsen. Det er en fin ko, du har det. Når Axel Nielsen er kommet hjem på Nørremosegård, hænger han Karolines præmieskilt op på væggen ved siden af alle de andre præmieskilte, han har fået i tidens løb. Og Karolines billede kommer på reolen. Men på trods af de gode tider for landbruget, er sorte skyer ved at trække op i horisonten. Dansk landbrug er på vej ind i en stigende konkurrence fra udlandet, så landmand Axel Nielsen skal ruste sig til at producere mere effektivt og professionelt. Det er en vej med mange problemer. Der skal mere fôr til forbrænding, Karoline, og det skal udnyttes bedre. Og vi skal lave det selv, og den import, som vi i øjeblikket har i kraft af Marshallplanen, hører op. Alle midler, videnskabelige og praktiske, må bruges. For kun en større produktion og større eksport kan sikre landets økonomi, vores levestandard og vores stilling i det økonomiske samvirke mellem landene. I 60'erne kommer dansk landbrug i økonomisk krise, og landmændene sætter alt ind på at øge produktiviteten. I 1970 krydses der amerikansk brun kvæg ind i de røde malkekøer for at få dem til at give mere mælk. Den rene danske malkerace storhedstid er forbi.